Where are you? Copenhagen at the Copenhagen Sprint. Samlet og lidt bred front her nu, og det betyder, at de bruger hele vejen spredte. Så lad være til at gå ind i udfældet. Copenhagen Sprintfeltet skal ud med de sidste 500 gange her i København. Det ser altså godt ud, når sådan et felt kommer, fordi vi så lidt mere ud, som om vi havde træet, og alligevel kører for 4 minutter i timen. Så vi ser alle Tos van der Sande, som har sat sig frem. Tos van der Sande, der ligger foran i billedet, og ligger og trækker ned. Og forskellen er 20 sekunder. 20 sekunder er der fra udbryderne og ned til hovedfeltet. Jeg så i feltet her, Mads Pedersen. Jeg så Dylan Rødevingen. Og så nogle af de store springere, de sidder der i feltet. Altså ryttere, der kører og lærer her for at komme op og få kontakt igen. Og samtidig med, at der er andre prøver at få det er egentlig ret bedre. Jeg kommer med Ryan Gibbons for Lille Fem. Heldigvis altså ikke Mads Pedersen, som var lidt med i Latine Marche, er også en af dem, der var gået frem i styrket. Og så håber vi selvfølgelig ikke, at der er nogen, der er kommet noget ud til. Men det var selvfølgelig og det er selvfølgelig den, der er ude for så det er jo vildt. Det er virkelig ærgerligt, han har holdt sig fremme og forsøgt at gå på det her og læse det. Men han har også gjort det til arbejde for sin hold, og han har i EM i Herning i 2017, der tog de altså de 2 mesterskaber som var rundt. Olaf Køj kører over stregen her. Olaf Køj kommer altså ikke til at spille om sejren. Olaf Køj er opholdt af feltet kører over stregen her. Så den store favorit bliver det ikke. Og vi koncentrerer os om, hvad sker der fremme foran i feltet. Det holder vi råd med her. Det gør, at det begynder altså at lufte af, at de her 400, de skal spurte om sejren. Sin store chance nu. Jeg står lige og kigger på, hvem der har krydset målstregen, og Olaf Køj var der jo ikke. Jordan Møres var med i feltet, og han nåede det bare fra Pia var der. Ja, og så var der selvfølgelig Jordan Møres fra Bora, hans kone, som kom fra Schweiz og vandt i fredags, så kan han
Så det er ingen hvem som helst, som altså tager sejren her i første Copenhagen Sprint. Han er knyttet derovre, han er glad. Det her, det betyder noget, tror den her VM, jeg er ingen tvivl om det. Fantastisk spurt, og hvis jeg må bare sige, at jeg løber så selvfølgelig, som man overhovedet kunne tænke sig. Det her udvikling og ledelsen i spidsen, at det holdt til ganske få 100 meter fremover. Så fuldstændig vanvittigt, fuldstændig fantastisk kørsel. Og så er det Ja, så er der faktisk også 1.400 euro til vinderen.